I dag der kommer vi simpelthen til at spille noget creative. Det var egentlig meningen, at jeg ville gå efter de der challenges hver dag. De der, hvad fanden hedder de? 14 Days of Summer. Men jeg har spillet en del games her med Nufi. Problemet er bare... hver eneste game. Jeg glæder mig, at tak Fuji for den. Jeg husker det aldrig. Altså virkelig, kan man ikke altid parties på den? Okay, fuck. Så er jeg bare fucked. Det er spændende at forklare det. Det er ikke lige forløbende. Så det kommer ikke til at være i den her video her. Så jeg kommer til at spille creative i stedet for. Men hvis I vil se mere af sådan noget som det her for eksempel, så husk lige at subscribe og like og alt det der. Det er sådan, at jeg har lige optaget nu min første Pondus Plus sæson 2 video. Og den kommer ud på min second kanal på mandag, mener jeg det er. Er det der, vi må lægge dem ud? Ja, jeg mener det er mandag. Måske har været gået ned og følge den, hvis I gerne vil se det. The Quest. Åh ja, er det sådan noget? Kan man se det her? Nå, den hedder vist The Quest. Muligvis 2. Jeg har ikke set etteren før. Men den var i Featured Islands. Og der plejer de vel nogle gode maps, så jeg tænker, at... Det prøver jeg. Skal vi lige teste, om man dør her? Det gør man ikke. Okay. Så hvad vi præcis skal, det ved jeg ikke. Men det finder vi vel ud af. Vi skal vel ud herfra, I guess. Den er vej. Der er noget her. Så er det her. Okay, så de her steder her, de bliver fyldt med ondskab. Og vi skal hjælpe. Og Apollis, det er lidt hurtigt for. Jeg tror bare, at man får fået mørket væk. Ja. Det er faktisk... Jeg kæmper mod det mørke, men jeg har et mørkt skin på. Det er sådan lidt uheldigt. Så jeg er faktisk lidt med dem. Hvad er det her? Okay, så han har supplies til mig. En grå pistol. Masser af grå pistols. Okay. Ja. Okay. Kæmpe godt supply. Okay, hvad står det her? Explosives. For at komme forbi her. Man kan ikke bare skyde. Okay, så jeg skal finde noget explosive, eller hvad? Okay. Kan man komme her? Wait. Nå. Det er også de der monstre, der er mørket. Okay. Og du sætter ikke eventuelt explosive, sagde jeg også, gør du? Man kan ikke lige... Eller lige sådan om bagved her. Er der ikke et eller andet, der gemmer sig her? Nej. Hvorfor kan jeg? Hvorfor er det så svært at samle ting op? Så der. Yes. Sådan. Ja. Yes. Sådan der. Okay. Explosives. Og yeet. Skal der. Okay, det er fedt lavet. Så bliver det sådan nogle der. Hold. Nice. Okay. Wow. Hey, hvad? Sådan der. Og hernede. Hvordan der? Ja. Okay. Der er en kæmpe death barrier. Nu skal jeg være forsigtig, tror jeg. Hvad skal jeg så her? Ja, en. Nej. Oh shit, jeg kan høre zombier. Det kan godt være, jeg lige skal skrue lidt ned. Så nu har jeg skruet lidt ned. Jeg kan høre en lama. Hvad er han herinde? Næh. Jo. Kan man så ind i væggen? Granater. Er jeg så indfyldt af dem så? Kæmpe nice. Okay. Man får et muligt våben. Det kan godt lade, at de bliver nemmere at være mod de der zombier, som jeg går ud fra kommer. Lige om lidt. Der er et checkpoint. Okay. Fedt. Skal jeg... Hvad? Er han snemmer han igen? Hvad siger han? In the crypt lies the keys guide. Okay. Wait, what? Skal du ikke bare springe i luften? Er du syg i hovedet? Kan man... Nej. Okay. Fuck, jeg fik jer. Okay. Krypten. Er det den her vej, hvor de er? Den er krypt. Jamen, er det ikke en death zone? Det dør man ikke der. Hvad skal man så herop måske? Det kan jeg lige have været. Og det kan jeg lige bare før. Jo, det var det. Med her. Ja, hvor du er, man skal skyde måske? Hvor hopper den ikke?
Oh my god. Bare hør de her zombier. Op! Ja. Der er ikke andet her end ham med snemanden, der lige var der. Og der er heller ikke noget dernede. Næh. Jeg er rigtig dårlig til det der. Nå. Har jeg været herinde? No, man skal nedad. Okay. Ah, fuck. Oh shit. Ja, kæmpe død. Oh fuck. Ah, jeg er nok død her. Au. Død. Nej. Oh shit. Er du sindssygt? Alt under kontrol. Det er lidt roligt. Jeg får bedre våben end en grå pistol, tak. Der er en snemand mere. Jeg er ude fra, at jeg skal følge dem. Oh, der var... Hvad er der herovre? Nå. Som closer. Fuck you! Også traps. Oh fuck. Au. Go. Oh shit. Dø. Hvordan, jeg tror han er død dog. Ja. Men der er flere endnu, okay. Fuck off. Oh fuck. Kan jeg ikke bare spore på en helt normal zombie, det går meget bedre end det. Det med de er lidt irriterende. Wait a minute. Hvad fanden laver jeg? Her, det er ikke her jeg kom fra. Er du her? Nå ja, er du her? Ja, okay. Hvor vi lige gå herned? For jeg skal passe på om snemanden der, han lyver for mig. Det er very bad snowman. Er en med her? Er det ham igen? Det er han. Yes. Prøv lige at kloge. Ja. Jeg løber lidt ring her. Ja, det er så umiddelbart, jeg tror jeg er fanget her. Det er lidt uheldigt. Ja, bare... Skal jeg begå selvmord nu, eller hvad? Det er lidt voldsomt, synes jeg, men kan jeg jo blive nødt til. Nå. Så må jeg jo dø. Ham der, han er irriterende. Ham stoler jeg ikke på. Where are they spawning from? Ej, hvad her? Nu er jeg her igen. Fuck. Hvor er vi den her vej? Det må være den rigtige vej, det her. Ja, yeah. Og så herind, der har jeg ikke været. Ja, yeah. Nej! Oh my god. Okay. Oh fuck. Ah. Stoler jeg på ham der? Jeg stoler ikke på ham der. Jeg skulle ikke stole på ham. Jeg håber jeg kan komme videre nu måske. Kan jeg komme herud nu? Er den der væk nu? Ja, nu den der gik i stykker. Okay. Okay, så kommer jeg ikke helt ondt. Han dræbte mig alligevel, men... Okay, så skal jeg den her vej. Og så kan jeg se, at det kommer ud. Okay, nu har jeg mistet alle mine ting. Det ved jeg ikke, hvordan jeg har det med. Ud af dem der. De virker stadig. Okay, nu har jeg ikke flere. Okay. Border. Et hul. Ja, der er stift. Okay. Hvor går jeg ned først? Nope. Der er fall damage, okay. Ah, okay. Ah, I see hvad jeg skal gøre. Okay, det er ikke helt, men sådan nogenlunde. Skal jeg gøre sådan her? Altså, jeg dør sikkert i en trap nu, men vi skal godt tjekke. Eller bare dø i luften, yes. Hvad er det, hvordan vi lige skal...
Sådan der. Ja. Ikke dræb dem, vel? Nej, tak. Kun anden vej. Baller! Kan jeg... Hvad skal jeg så med den her? Nej, what? Ja, den her vej måske. Jeg kan ikke komme derned igen, kan jeg? Jeg kan ikke komme den her vej, det er vi enige om. Ja, så skal jeg jo den her vej ned. Luk mig ned. Luk mig derned. Sådan. Og så op igen. Så har jeg en baller. Hvad skal jeg så med den? Den her vej. Nej. Så er den der. Det føles virkelig buggy. Nå, okay. Jeg forhåbentlig spawner en ny baller heroppe. Ja. Prøv at tage, så vi kan tage den med udenfor. Ja, det gør jeg. Skal vi op så? Det er ikke, om hvad der skulle. Så... Er der snemand her? Har jeg snydt mig frem nu? Er det ikke meningen, man skulle det her? Okay, det jeg gør, det er fordi... Altså det kan man jo gøre, men jeg ved ikke, om det er det, der mening, man skal gøre. Så jeg vil gerne lige tjekke... Ja, fuck! Nej, jeg vil ikke dernede. Jeg vil gerne lige tjekke, om det er det her, man skal gøre. Hvis det ikke er det, så gider jeg ikke snyde. Jeg er lige tilbage lige om lidt. Ja, det var ikke det, man skulle. Så det er mig, der lige skipper lidt for langt foran. Det er simpelthen... Kan jeg ikke komme op her igen nu? Jo, det kan jeg godt. Okay, så jeg snød lige lidt. Det siger vi ikke til nogen. Men jeg kan nå at gøre det lidt jet nu. Så det, man skulle... Det er, at man skal have ballen igennem her. Og man kan vist finde ud af, man kan gøre sådan her. Vise han. Det viser han, man kan gå igennem det. Det kan man bare ikke. Nå. Okay, så man kan gøre sådan her. Trill. Ja, og så skulle den åbne den her op. Ja, okay. Det... Ja, det burde måske tænke mig til. Jeg fandt en alternativ løsning, som var meget bedre. Fordi at jeg slap for at skulle klare det næste level gå ud fra. Som er her. Ja, okay. Nu ved jeg så, at man skal have mere. Kan man gå på den her, det kan man. Launchpad. Wait. Jeg kan se frem det rigtige vindue. Oh fuck. Okay, så skal man... Yes, okay. Okay, I get it. Ah fuck. Åbenbart ikke, for jeg kan ikke finde ud af det her. Jeg kan ligesom ikke... Ligesom man bare suser igennem det der... vindstød, jeg ved ikke, man kalder det. Nej, man skal ned og ramme præcis på den. Okay, det er svært. Jeg ved ikke engang, om det er den, man skal op i. Det er det der problem. Jamen, vi prøver bare den første, så må vi se. Fuck, okay, det er... Det var et rigtigt måde at gøre det på, tror jeg. Så hvad med det? Kan det ikke bare lade mig... Jeg ved ikke, hvad jeg gør anderledes. Om den popper den eller ej, det er lidt mærkeligt. Okay, det er ikke nemt det her. Jeg cutter lige til, at jeg håber, rammer en af dørene. Oh my god, ikke dræb mig, giv mig et checkpoint. Åh, oh, lord, det er løgn. Jeg klarer den igen, okay. Jeg tror, jeg er nødt til at gøre sådan her. Ja, det var nødt til. Okay, godt nok. Skal jeg bruge... Nej, hvad? Oh my god. Jeg skal bruge det her speed til at komme derop. Det er ikke done nu. Fuck, det er svært. Kan jeg bruge sådan her? Kan jeg nok ikke engang. Ej, det er for evigt. Nej, det hedder jeg ikke. Oh my god. Jeg tror, jeg har fundet sådan... Lad os gøre det. Jeg skal gøre sådan her.
Nej, ikke helt. Men sådan, jeg skal ikke gå for langt ind på den, for så er jeg for langt. Sådan her. Ja. Og herover. Is på fødderne. Herover. Okay. Jeg kan ikke hoppe der. Skal jeg så nå godt sådan her? Det er ikke lige klar. Jeg kan ikke hoppe der i. Oh my god, det er forfærdeligt det her. Oh, wait a minute. Jeg tror, jeg skal gøre. Jeg er klar, nu klarer jeg den i første tøj her. Jeg er klar. Ej, der er ikke too close. Sådan. Næste forsøg. Nej! Glemmer jeg hos. Okay, nu tror jeg, det er katten så nogenlunde faktisk. Det er fint. Sådan. Okay, nu skal vi hoppe den her gang. Okay. Så det, jeg tror, man skal. Ja, vi skal herover. Så bruger vi den her. Yeet! Okay, hvad skal vi nu? Er der et checkpoint her? Okay, der er et checkpoint. Piu! Piu. Hvad er det her? Like what? Okay, vi skal den her vej, eller hvad? Okay. Så vi skal... Wait, what? Ikke derop. Nej, okay. Traps. Oh. Så... Yeet. Okay. Og det er godt, jeg ikke sådan... Okay, what? Den ser ond ud med det her på. Wait, what? Jeg skal sikkert hoppe på den der. Men skal den anden så parkeres ovenpå? Hvad er mønt? Eller et eller andet. Kan den parkeres ovenpå så? Vi laver lige en bil mere. Wait, what? Don't mind. Yeah, jeg laver bare lige en bil mere. Okay, hvis... vi skal... lige op igen. Bare roligt, jeg har overhovedet ikke noget kørekort. Ja. Oh my god. Ja, det er hurtigt. Måske bare hurtigt at smadre den. Var det bare det, man skulle... Nej, det er det ikke. Det man får ikke højt nok fart på. Nej. Man skal på en eller anden måde få det lidt højere op ved at bruge hende. Ja. Kan jeg få flere biler, eller hvad? Ui. Ja, det var nemmere, end jeg skulle se at smadre den. Okay, så hvis den her er holdt der. Ja, lad mig lige komme ud, tak. Sådan der, ja. Og så skal den her ned. Vi bare Go. Parkerer vi den her. Smuk park. Ja, og så skynder vi os lige her. Nej, ikke vælt. Godt, jeg tror den er fundet klar til rette. Ja. Kan jeg få den her mønt her? Nej, det kan jeg ikke. Okay. Ikke dræb mig. Der er noget, der har liv. Og det, okay, det var her, hvor jeg kom. Hvor jeg snød mig frem, tror jeg. Var det ikke? Jo, det var jo, okay. Så det var nok meget fint, jeg ikke snød. Så skal jeg sikkert herop. Nej. Ja. Sådan. Og. Den herop måske. Ved du hvad? Vent, hvad? Sagde han ikke lige, det var ovenover? Det er hvad? Skal jeg smadre den her? What? Okay, hvad? Okay. Okay, det er lidt mærkelig ending, skal jeg sige. Mærkelig slutning. Men det var da et ret fedt map. Hvad er det her? Wait, what? Hvad med det der musik, jeg ikke noget hørt? Der var sådan en masse musik dernede. Okay. Fair nok. Altså, det var da meget pænt. Sådan en fin map, jeg kan godt lide det. Det kunne jeg også prøve etteren også, fordi det var da godt lavet. Det slutter lidt mærkeligt.
Jeg kunne ikke se, hvad det var, jeg slog på det sidst. Jeg skulle over pickaxe'ens døgle af lys. Okay. Men nu kan vi lige fjerne det her, sådan der. Hvis du kunne lide det her, og gerne vil se mere, for eksempel sådan noget escape, noget her, adventure og ting, hvad man nu vil kalde det, eller noget andet, så må jeg jo lige sige til. Så ses i næste gang, og hvorfor kan jeg aldrig finde den, det kan jeg nu. Hej!